Så kom hjem og holdet også på tavlen. Frederik Krav. Er det kompakt? Skød, tag positionerne, og så kom ind, okay? Kom ind, Erik Forsen! Vi spiller nu her. Ja, vi har snakket faktisk med Erik Vej Rasmussen om det inden kampen, og han er skadet. Han har problemer med lysken, og det regner Erik Vej Rasmussen med, det bliver. Men skulle Aarhus nu havne i en komfortabel situation, så tror jeg slet ikke, vi får hende. Han er flyvende, Frederik Krav. Ja, det er han godt nok. Det er Vej, der er Krav. Han bliver bare ved. Så det er svært at sige, at han er lidt fra andet geled. Men under normale omstændigheder her, hvor vi får en udvisning til på Nikolaj Nielsen. Men startopstilling her anden halvleg, det er altså den normale, hvad skal man sige, anden kæde. Frederik Krav, han holder altså sin egen fest i dag. Ja, det er en kæmpe fest. Sprudende Frederik Krav. Utrolig hurtigt de her brud ud af banen i mand og mand. Der kommer han igen, Frederik Krav. Ja, ham har vi ikke set for lidt til, vel? Ham har vi set rigeligt til, og det har været en fornøjelse stort set hver gang. Ja, han har godt været god.